til, at jeg sådan har valgt de her billeder at kopiere, det var fordi, at jeg synes, det var vildt spændende med, at man skulle kunne kommunikere kun med øjnene og ikke resten af ansigtet. Eller sådan. Man skulle virkelig kunne udtrykke noget virkelig stærkt med øjnene. Og det synes jeg også, de her tre modeller, som jeg valgte, at de har været rigtig gode til os. Der virkelig, jeg prøvede virkelig at få noget intensitet frem i øjnene hos dem, og så ved at få noget mystik ind i det, ved at få lavet nogle farver og noget røg og sådan noget. Det er sådan lidt, at folk, der står og kigger i et spejl, erkender virkeligheden, som den er for dem. Og for eksempel hende, kvinden her, hun ser sig selv sidde på en hotelgang i Østrig eller Berlin, et eller andet fattigt sted, eller sådan lumsk, uhumsk, eller hvad det hedder. Og så sidder hun, og hun har lige været inde og gøre sit, altså hun er prostitueret. Og det samme gør sig gældende for de to andre selvfølgelig, hvor han så bare dranker, og ham her, han har en lille hemmelighed. Når han kommer hjem og står foran spejlet der, så er han sådan lidt, han kan godt lide at tage dametøj på, og jeg synes, det er altså, alle har sådan sit at bære på, altså, men at vi stadigvæk, vi alle sammen godt ved det, vi erkender vores spejl. Altså, ideen var at skabe et eller andet form for mystisk miljø, sådan lidt cirkusagtigt miljø, og altså sådan, grundtanken er også en mulig kritik i samfundet, i at der bliver smidt så meget talent ud, fordi på grund af nedskærelser, på grund af alle mulige ting, der sker. Så det her, det skulle ligesom også være sådan en fortælling om de her fire personer og en hund, som er efterladte og ejer talent og har det i sig, men har ikke mulighed for at komme ud med det. Så det er ligesom de her efterladte succeser. Jeg vil gerne appellere til menneskets nysgerrighed. Hvordan kan jeg gøre det? Jeg tager udgangspunkt i det, der ligner nogle fuldstændig almindelige hverdagssituationer. Og så drejer jeg dem 180. Det, som jeg har gjort her, jeg har fotograferet forskellige nøglehuller. Og her kan man kigge igennem nøglehuller, kan man kigge ind på den her hverdagssituation. Så min udspiller sig bag alle de tre kasser her, og man kan ikke rigtig se, hvad det egentlig er, der sker. Men lige så snart du åbner døren, så springer verden i hovedet på dig. Og det er, udstillingen hedder egentlig hemmeligheder bag lukkede døre. Og mennesket er natur, nysgerrig, og derfor vi vil altid vide, hvad der er på den anden side.